hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Godt. Solo, vi vinder 3-2 over Sønderjysk i dag. Hvad var det for en kamp, som du oplevede? Det var en kamp med mange dueller. Og en kamp, hvor de faktisk gør det svært for os i perioder. Og hvor vi bliver nødt til at stå sammen. Specielt til sidst, så gør de det svært for os. Vi presser lidt i bunden, men vi kæmper flot og får sejren i sidste ende. Men det var vel også en kamp, vi kunne have lukket tidligere, hvis vi havde været lidt skarpere? Ja, vi har nogle chancer, som vi godt kunne putte ind selvfølgelig. Men ja, vi vender til sidst og får scoret på de tre chancer, vi får, hvor vi laver vores mål. Så ja, det var fint. Hvad er det, der er lykkedes for jer her i det nye år? I har nu tre sejre nu at gøre det, ikke? Det kan godt passe. I har i hvert fald ikke tabt endnu. Nej. Vi har et hold, som er stærkt og som arbejder godt sammen. Har et rigtig godt sammenhold. Og når det går svært for os, så holder vi os sammen. Og jeg kæmper til det sidste. Ser man også i dag til sidst. Så ja, vi hjælper hinanden. Og kan du sætte lidt over på din egen rolle på det her Brøndby-hold? Fordi du har jo også i løbet af sæsonen fået spillet dig helt fast på midten. Ja, jeg har egentlig bare arbejdet hårdt. Den her sæson har været lidt svært for mig til at starte med, efter nogle skader og så videre. Men jeg føler, at jeg er kommet godt tilbage, specielt her efter nytår. Og ja, nu kører jeg bare på for at score et mål i dag og ja, gør det egentlig fint. Hvad betyder det der med, at du er jo også en af dem, som er oppe og spille nogle reserveholdskampe og nogle træningskampe med Superliga-holdet? Hvad betyder det også at komme op og lige snuse til det? Jamen, det betyder meget. Det er jo det næste step efter U19, så det er dejligt ligesom at kunne mærke, hvad der er venter en efter det her. Så ja, det er også lidt af et skulderklop. Okay. Tak for det, Søren. Ja, så lidt.